Til alle de godgørende mennesker, der har avoid og vil hjælpe. Jeg har lige to spørgsmål. Hvis det har været problematikker vedrørende 2020, 2021, 2022. Det er jo utroligt, at der ikke er nogen, der vil tale om alle de ting og berolige og snakke frem og tilbage om, om problematikker og hypoteser og mulig frygt og sådan noget. Der har ikke været nogen til at tale med. De har undgået de emner, som de åbenbart har været vrede over samtidig, men de har undgået at snakke om det. Det har været svært at navigere i, for at sige det pænt. Er der nogen, der vil tale rigtig udførlig mening om de her ting her, så man kan få rødbød på de misforståelser? Det er underligt, at de ikke er til stede. Hvorfor gør det ondt i hjertet, når man ser det, hvor man overhovedet være selv, vi skal tænke på, at man gør noget forkert? Fordi hvis man nu for eksempel var journalist, og var rigtig, rigtig ondt, ikke også? Så nu synes jeg, så det er jo en meget dårlig joke, jeg er faktisk ikke engang ude på at prøve jer af, men så stiller jeg et team af de mest smukkeste topmodeller i hele verden, og så her er verdens lækreste NGO'er. Det var hende og ham, der tog over, når de andre var ondt svage. Mens en eller anden kontanthjælpsmodtager ret rundt og svingede sit dankort, ikke? Et eller andet sind. Og så kom der dem her, der reddede dem alle sammen. Det var, hun holdt folk i hånden, og de tog deres børn og passede dem alt muligt. Og der går herre og fru rundt svag, ikke? Det gør I ikke. Og hvis I gør, så er det jo fake news, fordi det har vi regnet ud, ikke? Hjælp.